til min kæreste. Og hun hedder Frida. Jeg er Frida. Jeg er rigtig bange lige nu. Og jeg er Frida. Og jeg er Frida. Jeg har lige vasket mig, og jeg er rigtig glad, fordi at Aske holder mig. Og så bliver jeg så glad, det kan man se på mine øjne. Og det er jeg glad for. Det er rigtig hyggeligt. Ja, ikke Fred? Jo, det er hyggeligt, ikke Aske? Jo, kan du godt lide det, Naja? Ja, nogle gange er du lidt dum. Hvorfor? Fordi at du holder mig for lang tid. Jamen, kan du da ikke lide det? Ikke altid. Nogle gange vil jeg altså gerne ned. Okay, så får du lov til at komme ned. Okay. Sådan. Tusind tak. Nu skal jeg løbe lidt. Juppie. Og krave lidt. Tror jeg nok. Nej. Og så siger vi, hey, jeg vil lige herop. Så siger vi farvel for denne gang.